Så kører vi. John han tror han er meget klar. Jo, der står REC. Så det gør. Ej, vi skal ikke have hans far røv. Og det er Kjeld. Og Trine. Og Jesper. Og Jan. Så har vi prøvet at spænde måtterne på. Og det håber vi, de holder. Så er vi klar til at rykke ind på banen. Står og tripper. Siden siger, at vi skal afsted. Og Janne. Og vi vil give en opvisning i Jiu-Jitsu. Og inden vi går i gang, vil jeg godt lige fortælle lidt om, hvad Jiu-Jitsu er. Hvor er det væk? Jiu-Jitsu er et japansk selvforsvarssystem, som blandt andet består af parader, slag og spark, kast. Og vi har sammensat en lille opvisning, der går ud på at vise noget fra vores pensum. Vi vil vise noget basis, det er, nogle basiskast. Vi vil vise forsvar mod våben, det er primært mod kniv og mod stok. Så vil vi vise nogle reaktionsøvelser, og så vil vi slutte af med nogle kombinationer. Og jeg skal nok vende tilbage og forklare lidt om, hvad det forskellige det er. Det jeg også har valgt, det er at vise teknikkerne først i langsomt tempo, og så viser vi dem lidt hurtigere bagefter, så I også kan nå at se, hvad der sker. Det første, vi skal se, det er til gul bælte, hvor Trine vil forsvare sig, og hvor John vil angribe. Værsgo. Ja, siger tak til Trine og til John. Det næste vi skal se, det er fra grønt bælte, og det er Jesper, der forsvarer sig, og det er Jan, der angriber. Værsgo. Rigtigt, skal man rigtig have stop. Det er mig med grønt bælte. Det er dig med grønt bælte. Ja, det er skægt. Hvad er det? Tis. Hvorfor skal vi ikke bare gøre det? Kom med, Victor. Jeg kan lige stå der, mens jeg lige går over tisset. Ja. Kom her. Ikke tage på stå. Ja, vi siger tak til Jesper og til Jan. Så har vi Jan og Kjeld på banen. Jan forsvarer sig til brunt bælte.
forsvar mod spark. Og til sidst har vi en teknik, vi kalder hjælp til tredje person. Vi har et offer, der ligger på Morten, som helt uskyldigt i angrebet, og Jan hjælper offeret. Ja, så skal vi se noget til sort pensum, sort bælte. Det er John, som vil forsvare sig, og det er Jesper, der angriber. Værsgo. Giv mig hyggeklap. Men den herovre i lille hus. Ja, jeg vil godt vente og forsvare sig. Igen. Forsvare sig. Kjeld. Ja, vi siger tak til John og tak til Jesper. Vi skal lige have tørret vores måtte af en gang. Den er temmelig glat i øjeblikket. Men det næste, vi skal se, det er noget basis. Og basis, det er, kan vi godt forklare, med teknisk træning af de kast, som vi har i vores pensum. Der går lige 30 sekunder, tror jeg. Vi skal lige have regntøj på. Så var det ham, der nu er han, der vil svare sig igen. Kan I se det? Det var ham, der forsvarer udenfor. I basisøvelser, der bestræber vi os på at gå i detaljer med teknikkerne og udføre dem til UG. Er det ikke på tide, vi tager flagene ud? Du ved, du kan lægge regn. Det herovre. Se. Du kan lægge det herovre. Ja, det passer fint. Hvem slutter inde på måtten? Hvem er den sidste speaker? Det gør jeg. Den sidste hvad? Speaker? Det er Kjeld. Er det Kjeld? Ja. Det må det være. For vi kan eventuelt gøre opmærksom på ferieaktiviteter næste uge. Ah. Ja. Skal jeg lige prøve at sige til? Ja. Det næste, vi skal se, det er forsvar mod kniv og forsvar mod stok. Og det er Jesper, der vil forsvare sig, og det er Trine, der angriber. Værsgo.
Ja, tak til Jesper og til Trine. Skal vi have noget, der hedder reaktionsøvelser? Jeg skal lige kort forklare, hvad reaktionsøvelser er. Det er teknikker, kan det godt kalde det, hvor det, der skal forsvare sig, i princippet ikke ved, hvad det er, der bliver angrebet med. Og så handler det egentlig bare om at reagere. Og det er Dorte, som vil forsvare sig. Går lige 10 sekunder. Victor, lad det være. Ja, værsgo. Victor. Mere på dig, Christine. Hvad? Det er Kodokan Skøjteklub. Ja, tak. Giv min hånd, der er glat derude. Det sidste punkt, vi har på vores dagsorden, det er kombinationer. Og det skal jeg lige forklare også. Kombinationer er faktisk det, vi har set. Men hvis nu, at den første teknik ikke lykkes fuldt ud, så skal man kunne kombinere sig over i noget andet, hvor man udnytter det modtræk, eller det, der kigger angriberens bevægelser på en eller anden måde. Og det vil vi nu se demonstreret af John. Værsgo. Ja, tak. Det var alt for os. Vi skal have tak, fordi I kiggede på.